Velkommen til Næsten Enige. Når vi taler politik, så er der masser, vi kan være uenige om, men vi er faktisk enige om det meste. Og det her program handler om alt det, vi er enige om. I dag handler det om reglerne for at få statsborgerskab i Danmark. Her er første påstand. Der skal være regler for, hvordan man bliver statsborger, og det må gerne være svært. Der er selvfølgelig nogen, nok mest på venstrefløjen, der synes, at man skal have statsborgerskab automatisk den dag, man lander i lufthavnen. Og samtidig er der nogen på højrefløjen, der bare synes, at der skal uddeles 0 statsborgerskaber, uanset hvad. Og de to grupper handler det så ikke om i dag. Vi skal ikke snakke om de skinger stemmer, som tager debatten ud på et sidespor. I stedet skal vi tale om det, vi i det brede flertal godt kan blive enige om. Og der er ingen tvivl om, at det er meget nemt at samle et flertal, både på venstre og højrefløjen, om at der skal stilles krav til dem, som gerne vil være danske statsborgere. Og der er endda også bred opbakning til ret strenge krav, såsom at man skal kunne dansk og kunne forsørge sig selv. Så langt er vi enige, og det er da meget godt. Nu til anden påstand. Et flertal i Folketinget må gerne stramme reglerne. Nogle synes reglerne er for stramme, og andre synes de ikke er stramme nok. Det er okay, men det er politik. Og der bliver vi nok ikke enige. Men jeg er sikker på, at de fleste er enige i, at et flertal i Folketinget gerne må lave stramninger. Det er jo et flertal. Det er politik. Det er demokrati. Det er fair game. Og hvis nogen synes, at der er for mange stramninger, så må de jo skabe et politisk flertal for at slække på reglerne. Så der tror jeg også, vi er enige. Et flertal i Folketinget må gerne stramme reglerne. Tredje påstand. Statsborgerskab er vigtigt. Den er lidt sjov, for vi er faktisk alle sammen enige om, at statsborgerskab er vigtigt, men det er lidt svært for os at formulere, hvorfor vi synes, det er vigtigt. Der er mange argumenter, mange af dem, som ansøger, siger, at de gerne vil have stemmeret, og det er der sikkert også nogen, der gerne vil, men det tror jeg personligt ikke er det vigtigste. Jeg tror gerne, de vil være med i klubben, og også ikke føle, at de kan blive smidt ud af landet når som helst. Det er jo ikke rart at kunne blive smidt ud af landet, hvis man nu har villa, Volvo og 2 børn. Jeg tror også, højrefløjen har det sådan, at det skal være lidt eksklusivt, hvem der får lov at være med i klubben. Det er ikke alle, der bare kan være med. Så folk har deres forskellige grunde til, hvorfor de synes, at statsborgerskab er vigtigt. Men vi er faktisk alle sammen enige om, at statsborgerskab er vigtigt. Og det er da godt, at vi kan blive enige om det. Og nu den fjerde påstand. Man skal have en ren straffeattest for at få statsborgerskab. Jeg siger ikke, at alle er enige i det. Bestemt ikke. Men jeg tror, de fleste godt kan se, at det er rimeligt. Også på venstrefløjen. Man mister nogle rettigheder, når man bryder loven, og så tror jeg godt, at man kan forstå, at man ikke lige kan få statsborgerskab uden videre. Men hvis man har kørt ulovligt på knallert for 20 år siden, så er man jo heller ikke kriminel for evigt. Og vi er vel mange, der har lavet lidt drengestreger. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror også, at der er rimelig bred enighed om, at der skal være en bagatelgrænse. Men til gengæld er der uenighed om, hvor den bagatelgrænse så skal gå. Men det skal vi ikke snakke om i dag. I dag skal vi snakke om det, vi er enige i. Og jeg tror, som sagt, de fleste er enige i, at det er rimeligt nok at bede om en ren straffeattest. Og til sidst den femte påstand. Hvis man opfylder alle kriterierne, så får man statsborgerskab. Det er jo logik. Flertallet i Folketinget har fået lov at bestemme kriterierne, og når folk så opfylder kriterierne, ja, så hænger de jo lidt på den og må give statsborgerskab. Det er fair. Der er selvfølgelig nogen på højrefløjen, som vil give 0 statsborgerskaber, men de fleste, også på højrefløjen, og især fra Venstre og Konservative, går ind for retfærdighed og vores retsstat, og så skal der være rene linjer. Så når man har opfyldt kriterierne for statsborgerskab, jamen så får man også statsborgerskab. Mange i venstrefløjen vil gerne have uddelt flere statsborgerskaber, end der bliver i dag, men det er bare fordi, de vil have slækket på reglerne.
De fleste forstår godt, at hvis man ikke opfylder kriterierne, ja, så kan man jo heller ikke få statsborgerskab. Så det er vi faktisk enige om. Er det ikke dejligt? Og alt det her, som vi er enige om, det er faktisk ikke sådan reglerne er i dag. Er det ikke mærkeligt? Vores demokrati skulle jo gerne sørge for, at politikerne indfører de love og regler, som flertallet ønsker. Ellers er der gået et eller andet galt. Og det er der faktisk her. Fordi det fungerer sådan i dag, at når man har opfyldt alle kriterier, og tror man kan blive statsborger, så ligger papirerne i en skuffe hos Integrationsministeriet i over et år, og venter på at få et stempel. Og mens de ligger der, kan der blive lavet nye regler, og så gælder de nye regler også for dem, som egentlig allerede havde opnået statsborgerskab, og så mister de det. Der er rigtig mange, som er gået på deltid for at tage et ekstra kursus, eller har valgt at videreuddanne sig, og det måtte de altså godt, da de gjorde det. Men så alligevel blev deres statsborgerskab afvist, fordi reglerne blev ændret, mens papirerne lå i skuffen. Og det er jo ikke helt rimeligt. Og der er selvfølgelig dem, som bare vil give 0 statsborgerskaber. Og de er jo glade, når sådan noget sker. Men alle os andre, på begge sider af det politiske spektrum. Ja, vi kan være uenige om mange ting, men vi er trods alt enige om, at ting skal være rimelige og gå ordentligt til. Men er det ikke interessant, at vi er enige i det meste? Men det er egentlig ikke så mærkeligt. Min datter på 4 år forstår godt, hvad der er retfærdigt og rimeligt. Hvis nogen tager hendes legetøj, eller det aldrig bliver hendes tur, eller alle andre får en is. Altså vi ved jo nærmest, når vi bliver født, om noget er rimeligt eller ej. Og det er faktisk det, som forvaltningsloven sørger for. Forvaltningsloven, det er den intuitive retfærdighed, som vi alle sammen godt kender helt fra børnehaven. Hvis min nabo må bygge en garage, hvorfor må jeg så ikke? Det sørger forvaltningsloven for går rimeligt til. Og forvaltningsloven, børnehavelogik, gælder for al sagsbehandling i det offentlige. Al sagsbehandling. Undtagen statsborgerskab.